Invester i din bil med verdens bedste rustbeskyttelse. Allerede i bilens første leveår udsættes den for rustangreb. Skiftende vejrforhold i Danmark med kulde, sne, store mængder vejsalt om vinteren samt regn og fugt i forår og efterår tærer på bilen, og rusten begynder hurtigt at arbejde i det skjulte. Moderne biler er ofte omfattet af mange års rustgaranti, men det er kun en garanti mod gennemtæring indefra på karrosseriet. Derfor bør du investere i en skræddersyet Dinitrol varmvoksbehandling, for at din bil kan klare det danske klima, og du får en større sikkerhed og undgår dyre rustreparationer på karrosseri og bremserør. En Dinitrol varmvoksbehandling starter med en afvaskning af undervognen. For at kunne udføre en grundig vask samt rustbeskyttelse, afmonteres inderskærme, bundplader og lydisolerende svampe, inden vognbunden afvaskes. Lydisolerende svampe kan indeholde fugt, som fremmer rustangreb. Den adskilte undervogn vaskes med varmt vand, så jord, snavs og salt fjernes effektivt, og undervognens stand kontrolleres. Den adskilte og rengjorte undervogn er nu klar til en effektiv tørring. Sprøjteskemaet studeres. Overvognen klargøres til behandling med rustbeskyttelse. Beklædninger i bagagerummet afmonteres, behandlingshuller i dørene bores og propper fjernes ud fra anvisningerne på sprøjteskemaet. Der behandles med tynd rustbeskyttelse i overvognen. Døre, for- og bagklap, motorrum og bagagerum. Vognbunden klargøres til behandling, og bremser afdækkes. Alle hulrum i vognbunden samt den udvendige vognbund behandles med tyndt voksprodukt. Bremserørene, som er vigtige for sikkerheden, behandles grundigt. Til slut påføres et kraftigt slidlag. Slidlaget dækker rustbeskyttelsen og er samtidig lyddæmpende. Inderskærme og dækplader monteres, og bilen er klar til vask. Bilen afrenses for overskydende rustbeskyttelse, vaskes og klargøres til aflevering.
Kunden får sammen med bilen udleveret et certifikat for rustbeskyttelsen. Bevar din bil og få verdens bedste rustbeskyttelse. Det er aldrig for tidligt og sjældent for sent. Dinitrol varmvoksbehandling. Verdens bedste rustbeskyttelse for miljøets skyld.